RAS er udviklet til at vurdere, hvor vågen en patient er, og kan anvendes på alle patienter, uanset om de er sederet eller ej. Denne video vil vise dig, hvordan du anvender RAS. Skalaen har 10 niveauer. Et niveau til at beskrive den rolige og nærværende patient. 4 niveauer til at beskrive patienten, der er rastløs til meget udadreagerende. Og 5 niveauer til at beskrive patienten med nedsat bevidsthed. Udover denne video kan du også finde fremgangsmåden i arkivholderne i forkontoret, samt ved stue 3 og 8. I denne video vil RAS blive gennemgået, og de forskellige RAS-niveauer vil blive vist. På ITA vurderer vi RAS minimum gange 2 i dagvagt og aftenvagt. I nattevagten vurderes RAS, hvis det er relevant eller ved lejlighed. RAS dokumenteres på observationskoden. Første trin i at vurdere RAS er at observere patienten på afstand i op til 30 sekunder. Hvis patientens adfærd svarer til beskrivelsen for RAS 0 til +4, dokumenteres den relevante score på observationskoden. RAS 0 er karakteriseret ved en opmærksom og rolig patient, der følger spontant med i, hvad der sker omkring sig. RAS +1 er karakteriseret ved en rastløs patient, hvor bevægelserne er rolige. Det kan også være, at patienten virker bange og angst. Kommunikativt kan der være alt fra god kontakt til ingen, med eller uden øjenkontakt. En patient, der er RAS +1, kan godt tage efter udstyr som for eksempel en tube eller CVK, men bevægelserne vil være rolige. RAS +2 er karakteriseret ved, at patienten kan virke oprevet og have hyppige bevægelser, der kan virke formålsløse. Det kan virke som om patienten vil noget, uden helt at vide, hvad det er. De formålsløse bevægelser kan for eksempel være at tage lagenet af og på, svinge et ben ud over sengehesten, eller ligge og plukke ud i luften. Som ved RAS +1 kan du have alt fra god kontakt til ingen kontakt med patienten, med eller uden øjenkontakt. RAS +3 er den agiterede patient. Bevægelserne er hurtige og målrettet, og patienten kan virke aggressiv, være seponerende og sengeflygtig. RAS +4 er den udadreagerende og voldelige patient. Patienten kan slå og sparke efter personalet og til umiddelbart fare for sig selv og sine omgivelser. Det er vigtigt i denne situation at gøre sig overvejelser om ens egen sikkerhed. Vi henviser i øvrigt til AUH's voldspolitik. Hvis patienten ikke er RAS 0 til +4, er næste trin at vurdere, om patienten reagerer på tiltale. Med høj stemme beder du patienten om at åbne øjnene. Gentag 1 gang, hvis nødvendigt, og vurder patientens reaktion. Ligger patienten med åbne øjne hele tiden, skal du se bort fra beskrivelsen om, at patienten åbner øjnene, men ellers vurderer patientens reaktion på samme vis. Bemærk, at patienten godt kan reagere på andet end tiltale. Det kan være andre høje lyde, som f.eks. et skab, der smækker, eller noget, der falder på gulvet. Så er der meget støj omkring patienten, kan det vanskeliggøre vurderingen. RAS -1 er karakteriseret ved, at patienten virker døsig. Patienten åbner øjnene på tiltale og holder sig vågen i mere end 10 sekunder. Mette, kan du prøve at åbne øjnene? Du skal have sikker øjenkontakt. Hej Mette, jeg hedder Lasse og er sygeplejerske. Ved du, hvor du er henne? Det er fint. RAS -2 er en mere sløv patient. Patienten reagerer som ved RAS -1 med at åbne øjnene, og du skal have sikker øjenkontakt. Mette, kan du prøve at åbne øjnene? Patienten falder dog hen igen, inden der er gået 10 sekunder. RAS -3 er patienten, der reagerer på tiltale. Der er øjenåbning, men der er ingen sikker øjenkontakt. Mette, kan du prøve at åbne øjnene? Patienten kan vågne op og have en hvilken som helst form for bevægelse. Det kan for eksempel godt være, at patienten vågner op og er urolig. Trin 3 er, hvis patienten ikke reagerer på tiltale og skal stimuleres fysisk, ved for eksempel at ruske i skulderen, og hvis der ingen reaktion er på det, gå videre og lave en let sternemassage.
RAS minus 4 er patienten, der har bevægelse eller øjenåbning på tiltale og fysisk stimulation. Mette, prøv at åbne øjnene. Mette, prøv at åbne øjnene. RAS minus 5 er patienten, der ingen reaktion har på tiltale og fysisk stimulation. Mette, prøv at åbne øjnene. Prøv at åbne øjnene, Mette. Prøv at åbne øjnene. Når du har vurderet patientens RAS-niveau, dokumenteres det på observationskurven. Hvis RAS vurderes til mellem minus 3 og plus 4, det vil sige det grønne område af RAS-skalaen, skal patienten vurderes for delirium om morgenen til middag og om aftenen, samt ved pludselige ændringer i patientens bevidsthedsniveau.